Lige nu så vælter det op med sødskærm. Den er fantastisk, når man plukker frøstandene her og putter dem i vodka eller brøndumsnaps, så får man en fantastisk snaps, der smager af lakrids, ligesom Pernod. Så kan man lave de mest vidunderlige drinks. Sødskærm kan bruges både til det sjove, men også i salaten eller i urteteen. Hvis du vil lære mere om, hvad der er ude i naturen lige nu, fordi der er mange andre ting at sanke også, så kan du komme med på mine sanketure her på Østbjerg Lund, som er en fantastisk naturperle, hvor naturen har fået lov at ligge urørt i mere end 50 år. Og sanketurene kører hen over hele sommeren og efteråret, og vi har en sanketur den 25. maj, og hvis du ikke kan den 25. maj, så kan du hoppe på nogle af de andre ture.